Dalmatiner, så er det Beagle og Basset Hound. Der var en højtaler. Og 4 placeringer. Siger du det? Det er den der, vi kan drikke, ikke også? Ja, det er den. Nu skal du ikke skubbe over. Det her det er svært nok i forvejen. Hørte du det? 9 måneder. Nej, det er 9 måneder. knap 10 måneder. Det er simpelthen bare trænet fra helt fra Nej. baby, at den skal stå. Hun er ikke overtrænet. Nej. Hvis du overtræner, så går det helt galt. Men han har sådan en pletliv. Det er først nu, jeg lægger mærke til, det er oven i knold i. Det har jeg. Det har jeg. Gruppe 8 vinderen skal vi have ind også. Her er det gruppe 1, det er Collie. Gruppe 2, Grand Danois. Gruppe 3, Scots Terrier. Gruppe 4, det er korthåret gravhund. Gruppe 5, det er Samoyed. Gruppe 6, det er Beagle. Gruppe 7, korthåret hønsehund. Gruppe 8, det er Cocker Spaniel. Gruppe 9, det er Boston Terrier. Og endelig gruppe 10, det er afghansk mynde. Og dommer her, det er Frode Jævne, som lige når det, inden at han skal med et fly i lufthavnen om. Så får vi hundene rundt på tabellen og går ned til en af de store. Det er gruppe 2, det er Grand Danois, som bliver nummer 2 her. Og så har vi altså en hel del hunde tilbage, og der er kun én placering. Og til alle dem, som jeg nu ikke råber op, hjertelig tillykke med jeres gruppevinderplacering, men vinder i dag, det er Beagle. Hjertelig tillykke.